Jeg spillede i Blåsted til jeg var 10, og så efterfølgende der skiftede jeg så til Farum, hvor lige pludselig så var der udlandsture, og der var Right to Dream. Man kunne bare godt mærke, at hele setupet var anderledes, også med træningstøjet, og det blev vasket og sådan nogle ting der, ikke? Så det var lidt forskelligt. Altså, jeg var jo inde og se guldholdet og alle de gode nordsjællandsspillere, der var dengang, og det var jo noget, jeg dengang måske drømte om, at jeg kunne komme ind og spille, men måske var det ikke noget som sådan, jeg tænkte, ej, der er en dag. Jeg kan bare huske, at jeg var stort set til alle hjemmebanekampe, så det var stort. Jeg tror måske lidt anderledes end Nordsjælland, fordi der er 21 år og spillet 100 kampe, altså så burde man være lidt ældre, end man måske er, ikke? Jeg synes også, det hjælper meget som person, altså også i, at man også bliver mere moden, og man måske er lidt bedre rustet til de lidt dårlige perioder. Nu har jeg også prøvet både at spille med om at rykke ned, og nu med et mesterskab. Altså jeg tror, når man efter den her sæson her, så tror jeg også, at man kommer ud meget stærkt. Jeg vil ikke sige, at det er godt, at vi spiller nedrykning i sidste sæson, men altså, jeg tror også, det har været med til at forme både mig, men også bare holdet, altså, og det tror jeg, det der giver på nu. Jeg har selvfølgelig udviklet mig en masse som fodboldspiller, men også virkelig meget som menneske. Igen, altså når man ser tilbage på det nu, så er jeg stolt over mig selv, hvad jeg er.